Digterens rejselog dag 1. Vi har netop spist morgenmad lidt syd for Hamburg. Klokken er lige omkring 8 om morgenen. Vi tog hjemmefra klokken 3 i nat og har kurs mod Nordspanien. Og jeg kom til at tænke på, at jeg for noget tid siden skrev et rejsedigt, som jeg synes passer godt til situationen lige nu. Og det lyder sådan her. Elskede. Der var en, der engang sagde, at rejse er at leve. Du må forstå, at jeg ihærdigt forsøger at følge i hans fodspor, og konstant frygter at stagnere hans skygge. Nu tager vi videre mod Frankfurt, og så ses vi til nogle flere digte den anden dag.